Essa, what happened this sist? Come on. Kan du ikke bare... Du er så fucking dum, mand. Af alle de ting, du skulle miste, der skulle det lige præcis være dit pas. Jeg ved det godt. Altså, kunne du ikke bare miste et par bukser eller et eller andet i stedet for? Gør det så. Næste gang, der er en global epidemi, så skal jeg nok huske det. Kan vi ikke bare se det? Det skete også i London, og nu sker det også her. Hold nu kæft, Øs. Vi har ikke tid til det der. Vi er bare nødt til at finde nogle fucking flybilletter, okay? Og så kan vi komme videre med det her. Hvad fanden skal vi bruge nogle nye flybilletter til, når Mikkel ikke har noget fucking pas? Så må skulle det være en ambassade eller sådan noget eller andet sted. Ja, klart. Find en ambassade, okay? Men ja. Flybilletter, de er fandme også vigtige. Vi skal have noget at komme hjem og fra. Ja. Åh, men det er jo fuldstændig umuligt at finde... Af, nej, jeg gider virkelig ikke at slappe af. Jeg mener det helt seriøst. Det er jo fuldstændig umuligt at finde ambassaden, når nettet her er så fucking lort, altså. Det er så utroligt, altså. Mener du det der? Hvad? Tror du, synes det der kommer til at fungere? Altså, har du selv bedre idé? Hvad laver du? Det er så dumt, det her. Bare tag afsted med mig. Fuck det. Der er internet herovre. Skal jeg? Åh, seriøst? Ej, hvor fedt. Ja. Kom om. Bestil lige en bil der. Jamen, jeg er også på vej ind lige nu. Sådan. Det... Der går ikke flere fly. Nej, hvad? Det der står, at det sidste fly, det flyver i dag. Jamen, så bestil det fly. Men det har jeg sgu da ikke råd til. Hvad koster det? 9.000 for 3 personer. Altså, jeg har nok 4.000. Jamen, det er ikke nok. Jeg har kun 3. Jamen, så må vi sgu da have Mikkel med. Jeg har pengene, men vi skal bare finde en ambassade hurtigst muligt. Åh, altså. For helvede, det har jeg sgu da glemt. Jeg går ind og ser, hvor ambassaden er nu så. Ja, godt. Jeg sender dem her. Åh, shit, mand. Den danske ambassade ligger 1,5 time væk herfra. Men godt, kan vi så ikke bare tage afsted hurtigst muligt, altså? Det kan vi overhovedet ikke nå. Hvis vi nu bare tager en bus eller en taxa eller... Nå, prøv, det er også meget mere end bare det. Vi skal også ind og ud og have pakket vores ting, og... Altså, vi har jo pisse travlt, og hvordan skal vi overhovedet bevise, at vi er danske? Jamen, hvordan, vi kan bare efterlade ham. Hvad skal vi så gøre? Jamen, så må vi må finde passet, altså. Jamen, prøv at høre, det pas, det er fucking væk. Altså, vi kan ikke gøre en skid... Vi har ikke tænkt os at efterlade ham. Sorry. Undskyld, ændrer ikke en skid på det her. Det er din skyld, at vi fanger her. Slap nu af, seriøst. Slap af. Slap af? Jeg har fået nok af dit fucking slap af hele tiden. Kan vi bare finde en bus ned til ambassaden? Jo, jeg prøver at... Fatter I ikke en skid? Passet er væk, og vi kan ikke nå den fucking ambassade. Prøv at sige, så dig, der var i den situation, seriøst. Hvordan vil du have det, hvis vi fucking efterlod dig? Hvis du havde mistet dit pas? Hvis det var mig, der fucking havde glemt mit pas, så ville jeg starte med at holde fucking styr på mine ting. Og måske vide, hvor fanden, at man kunne have glemt sit fucking pas. Jeg kan simpelthen ikke holde ud. Og så måske også begynde at rydde en lille smule op i sine ting. Vi bliver nødt til at tage afsted, når vi skal nå den bus. Men hør det, hvad vil du have mig til at gøre? Kan vi overhovedet nå det? Lad nu være med at være så selvisk. Tænk på, hvis det var dig, der var i vores situation. Jeg har ikke tænkt dig efterlade mig her, har du. Danmark kan jo være lukket ned i flere måneder. Men det du selv siger, er jo selvisk. Vi finder bare en anden løsning eller sådan noget. Vi finder en anden løsning. Regner du med, at fucking Superman kommer og flyver os hjem, eller hvad? Vores fly flyver om 3 timer. Jeg ved ikke, om vi er fucked, okay? Men vi kan ikke bare efterlade ham. Prøv lige at høre her. Jeg tager hjem med eller uden dig. Jeg har en familie derhjemme, jeg godt vil hjem til. Og det tænker jeg også godt, du vil. Så skal vi afsted, og i stedet for at være fanget hjem der hotelværelse, det her lort. Så du godt, at jeg har en familie derhjemme, eller hvad? Det er jo det, jeg mener. Kan du ikke se, at én ulykkelig familie er bedre end 3? Hvad fuck er der med til at gøre? Så vi skal bare blive her. Du sagde jo, at I ikke ville efterlade mig. Prøv så at forestille dig, hvis vi blev, vi ville være fanget i et land i flere måneder, hvor det her coronapeste var, hvor vi ikke kan sproget, og vi har brugt alle vores penge på flybilletter. Hvad fanden vil vi så gøre? Hvorfor gør du det her imod mig? I kan ikke bare lade mig være fanget i et fremmed land. Først og fremmest så har I brugt alle mine penge på flybilletter, og hvad end andet, og så kan jeg jo ikke være her, altså jeg bliver smidt over hotellet i morgen. Du kan ikke forvente, at vi skal opgive alt, og jeg mener helt seriøst alt, fordi du fucked op. Skal du med? Skal du med? Ja. Går I seriøst? Men Rasmus har jo ret. Undskyld.